så er vi på vej ned til bussen. Fordi nu skal mig og Diana Pia Heimann på arbejde. Diana skal ud på sandkoppen og arbejde, og jeg skal ud på de grønne huse og arbejde. Så nu ved I det. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Så husk endelig at like alle mine film ude på min YouTube. Så vil jeg blive rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Så nu ved I også det. Vil I ikke nok være søde at like alle mine film ude på min YouTube. Så vil jeg blive rigtig glad. Jeg følger lige op på bussen. Ja, sådan der. Vind, vind, gå din vej, du er alt for grim for os. Vind, vind, gå din vej, du er alt for grim for os. Vind, vind, gå din vej, vi vil hellere have solskin. Hun optager det også. Over 20 grader i varme grader. Vind, vind, gå din vej, du er alt for grim til os. Vind, vind, gå din vej. Du er alt for grim for os. Så nej, alle mine film. Så nu venter vi på bussen. Bus 130 mod Kirkeberg Torv. Og vi skal først af ved Kirkeberg Torv. Og med 300S. Bare så I ved det. Ud til vores arbejde. I grønne huse. Og nu kommer Morten også. Nu skal like alle mine film ude på min YouTube. Så nu ved I også det. Jeg vil blive utrolig glad, hvis I like alle mine film ude på min YouTube. Så vil jeg blive rigtig glad. Under den hvide bro sejlede en båd med to. Båden den vippede, og Diana hun skreg. Åh, Brian, jeg elsker dig. Elsker du mig som før? Det kan du tro, jeg gør. Hvor skal vi bygge, og hvor skal vi bo? Trælvej nummer to. Der kan vi ikke bo. Der bor min oldemor. Der har hun boet i 2000 år. Uden en kaffetår. Husk at like alle filmene ude på min YouTube. Jeg bliver rigtig glad, hvis I liker alle mine film ude på min YouTube. Bare så I lige ved det. Vil jeg blive rigtig glad, hvis I liker alle filmen. Nej, så kort det er noget fanden, han har skabt i fred. Det er rejsekortet. Husk at like alle mine film ude på min YouTube. Jeg vil blive rigtig glad, hvis I liker mig. Alle mine film på YouTube. Vi ser en masse arbejde på vej til kirkegården. Og der skal vi af. Næste stop, Korsedam. Næste stop, Gildhøjcentret, Sol.